Om små 20 minutter bliver det tyske pokalfinalebrag mellem Borussia Dortmund og Bayern München fløjtet i gang på det olympiske stadion i Berlin. Men først skal vi lige se de to tyske topholds lange vej mod at blive finalister i dette års DFB-pokal. Og vi starter med de tyske mester Borussia Dortmund, hvis første overkommelige modstander var topholdet fra 3. Bundesliga SV Sandhausen. Blot 10.000 tilskuere var på plads på det lille Hartwald-stadion for at se succestræner Jürgen Klopps mandskab mose miniputterne med 3-0 ved 2 mål af polske Lewandowski og en enkelt ekvilibristisk pind af Kagawa. Anden Bundesligaens midterhold Dynamo Dresden var næste hoved på blokken, da kæmperne cruisede sig til en sikker 2-0-sejr foran 73.000 fanatiske hjemmefans på Weser Stadion. Igen var polakken på plads, men supertalentet Mario Götze lukkede og slukkede. 2 lette modstandere var sat til vægs, og der var der også forventet, at hjemmeholdet skulle have en hjælpende hånd fra Fortuna, hvis de ikke skulle ryge samme vej i lokalopgøret hjemme på Esprit Arena i Düsseldorf. Det blev dog Dortmund selv, der gav den hjælpende hånd i 8-delsfinalen, da Ovo Mujela fik marschordre efter en halv time. Das ist Lumpi, der wird auch bleiben, auch wenn er nicht trifft. Und er trifft nicht! Und auch der wird wiederholt. Weidenfeller hat was provoziert, bekommt die gelbe Karte. Second chance. Ruhrdistriktets giganter fik dog kæmpet sig til 3-3 og til sidst sikrede sig avancement ved straffesparksafgørelsen. Sein größter Job bei Dortmund bisher und er trifft und Dortmund ist durch. I kvartfinalen ventede dette års helt store pokaloverraskelse Holstein Kiel, der normalt huserer langt nede i den tyske Regionalliga Nord. Men de nordtyske favoritdribere var på ingen måde i nærheden af at dræbe de dortmundske superstjerner, der allerede afgjorde sagen med 2 mål på 20 minutter. Kiels sensationshold blev stoppet med en sæk på 4-0, og dermed var de sortgule favoritter videre til pokalturneringens semifinale. Dortmunds lodtrækningsheld fortsatte, og her ventede endnu en pokaloverraskelse i 2. Bundesligaens tophold Greuther Fürth. Men lodtrækningsheld er ikke nok, og de østtyske underdogs bed i den grad fra sig. Hele 120 minutter, lidt overtid, en stolpe og en ryg skulle Jürgen Klopp og company bruge, før de udmattede kunne falde sammen i jubelrus, og før en Berliner-billet til finalen kunne indløses. Bayern München havde modstandermæssigt en lidt sværere vej end deres gulblusede rivaler, og de 15-foldige pokalmestres vej til finalen blev der heller ikke uden et par nervepirrende afgørelser. Sådan en fandt dog ikke sted i pokalturneringens første kamp mod oprykkerne til 2. Bundesligaen Eintracht Braunschweig. Braunschweig blev banket med 3-0 ved mål af Gomes, Schweinsteiger og Müller. Og især Thomas Müller voldte det undertippede mandskab gevaldige problemer, da han fremtvang 2 straffespark og selv lukkede kampen med en sand perle. I Bayerns næste pokalprøve var der heller ikke nogen som helst slinger i wienervalsen. Der var sydtysk lokalsving om, da Jupp Heynckes mandskab bød FC Ingolstadt op til dans hjemme på Allianz Arena. Og det blev på alle mulige måder en alt for hurtig quickstep for Ingolstadts underdogs, der rundtosset måtte se sig spillet helt ned under græstæppet i en regulær 6-0 ydmygelse. Så let spil havde den tyske traditionsklub dog slet ikke i 8-delsfinalen mod ellers overkommelige Bochum. Vesttyskerne kæmpede 1-1 hjem mod kæmperne, troede de i hvert fald, for pludselig præsterede Arjen Robben en klassisk Bayern, da hollænderen dybt inde i overtiden sikrede sydtyskerne sejr om plads i kvartfinalen. Og her ventede William Kvist og VfB Stuttgart på Mercedes-Benz Arena. Kvist og company havde dog ikke værktøjerne til at stoppe den formstærke og velsmurte München-maskine, og på scoringer af Frank Ribéry og Super Mario Gomez kørte Bayern der også en stilsikker 2-0 sejr hjem. Dermed var det kun ærkerivalerne fra Borussia Mönchengladbach, der stod mellem Bayern og billetten til Berlin.
Bayern München havde ugen forinden opgøret lavet hele 20 kasser i 3 kampe, men hverken Gladbach eller formstærke FCB kunne få hul på bylden, og derfor skulle det hele afgøres i en neglebidende straffesparkskonkurrence. Für Matti ist das jetzt schon zu viel. Dante, klasse Spiel gemacht. Gladbach fik gummiben, og Neuer viste, hvorfor han retmæssigt bliver kaldt en af verdens allerbedste målmænd. Aus! FC Bayern München var klar til klubbens 18. pokalfinale i historien. Dortmund har allerede sikret sig Bundesliga-mesterskabet for andet år i træk foran snuden på Bayern München. Om et kort øjeblik skal de storsatsende sydtyskere se, om de kan redde noget af æren hjem. Vi tager lige en kort reklamepause, men bliv hængende. For lige om lidt er David Kroner og Jesper Thyssen med direkte ned fra det olympiske stadion, klar med finalebraget i Berlin. Wir feiern die ganze Nacht, die ganze Nacht. Das ist ja riesig. 1:0 für Westenbergs Freund. Und es gibt die Verlängerung. Pokal, wie wir ihn lieben. Har du tænkt over, at køreglæde også er vigtigt, når du holder stille? Har du overvejet, at en økonomisk bil godt må føle styre?